Parkeringspladsen foran Kattegat-centret ligger øde hen. Men indenfor er hajerne ikke alene. 5. klasse fra Højslev Skole er på besøg. I skolelaboratoriet er der blæksprut på skemaet. Men her til at starte med, så skal vi altså have klippet alle de her arme af blæksprutten. Sygt. Det er sjovt at røre ved dem. Det er ulækkert, det er ikke larm. Vi kommer sådan set langvejs fra. Vi kommer op fra Skive. Og der har været tradition for, at vores 4., 5., 6. klasser er taget med deres klasselærer og forældre til herud. Efter børnene har haft fingre i blæksprutterne, går de på opdagelse i hajernes verden med Aftens Guide. Men hvad er sjovest, og hvad har de lært? Det er nok også det sker blæksprutterne op. Ja. Vi har lært fiskene at kende meget bedre. Hvad for nogle fisk, der levede i saltvand og ferskvand. Og hvad for nogle fisk, der er giftige, og hvad for nogle, der ikke er giftige. Nogle, der har skarpe tænder, ikke har skarpe tænder. Nogle, der ikke har tænder. Der er også hajfodring på menuen, inden børnene skal finde sig en soveplads. Og den 5. B's klasselæreren skal nok få sit at se til, når lyset går ud. Vi har taget sprittus med, som vi kan tegne i hovedet. Hvad ellers? Jeg tror, at der er nogen, der tager edderkopper med. Lægger vi ind under de, så render vi hen, og så åbner vi, så kaster vi den bare ind. Men på en skala fra 1 til 10, hvor sjovt er Kattegat-centret så egentlig? 10. Ja, 10. 12.